Det her, det er min motiverede ansøgning til at komme ind som brugsvejleder Odont 2016. Det går basalt set ud på, at jeg skal spise det her løg. Så lad os give os kast med det. 1, 2. Det smager sgu ikke meget. Det skulle være meget god i sådan en lørdag morgen, når man har noget skift. Og lige næsen, tykker jeg. Nå, det er sgu egentlig ikke meget sjovt være. Det er da ikke det løg, der er oppe i tiden lige nu, vel? Lige i tiden, der er det jo ligesom stærke ting. Chili Claus, chilijagt og det hele. Og da vi skipper løjet, sådan her, så har jeg skænget snydt lidt og taget to chilier med. En ghost chili, også kaldet boot jalopian, og en Carolina Reaper, også kaldet bare dø. Jeg synes lige, vi skifter tøj, og så kommer vi tilbage. Vi er tilbage igen. Vi kører. Inden jeg spiser, vil jeg lige snakke lidt om de her tilgælder. Inden jeg forsvinder helt, i hvert fald det er helt sikkert. Carolina Reaper, nu har jeg brugt Chili Claus' skala, fordi det var ham, der ligesom er trendy og in. Vil ligge på en cirka en lille cirka 13 på Chili Claus' skalaen. Og Carolina Reaper, den ligger på en topscore på en 15 på den styrkeskala. Så er det ikke bare at gå til den? Gå i den. Husk at skrive din grønse her. Chili Claus style. Skal jeg lige toppe med her. Sådan der. Og så er det jo egentlig bare at med den. Nå, husk at tykke den godt. Jeg kan ikke sætte fingeren på, hvad det smager af. Det smager sgu med en lapper. Det kommer stille og roligt. Det kommer sådan lige på tungen, og så triller det stille og roligt nedad. Så jeg synes egentlig, at jeg skal med på rosturen, fordi at, jeg synes ligesom, at jeg giver den 101%. Så det er i hvert fald en meget god motivationsfaktor til at få mig med. Jeg vil sige, at det her lille røvhul her, det gemmer vi til næste år. Så hvis jeg kommer ind og skal ind igen næste år, så spiser jeg verdens stærkeste chili. Så jeg synes egentlig ikke, at der er så meget fart på den der, som jeg egentlig var bange for. Det kan være, det kommer senere. Det skal man ikke kunne sige. Jeg skulle egentlig lidt skuffet. Skuffet faktisk, ja. Jeg skulle ikke på en lille million på skuffelskalaen. Det ved jeg sgu ikke. Jeg skal tage bunden af den anden også. Vi tager lige gør sådan her. Punkterer den. Så må jeg sgu finde på noget til næste år, altså. Det ved jeg sgu ikke. Jeg gør det sådan her. Skyld sig løgn til. Bum, bum, bum. Jeg har hørt faktisk, at det er godt at blande chilier. Det giver lidt ekstra.
Vi giver den gas, vi kører den inden penis. Ja, ja. Den er også god. Man skal huske på i sådan nogle her tidspunkter, at der er folk, der elsker en. Det føles ligesom sådan et fransk hurtigtog har ramt en. Men den smager godt. Hvis jeg skulle sætte ord på lidt mere, så vil jeg sige, at jeg føler mig som ham der nazisten fra slutningen af en Indiana Jones film, der ligesom smelter. Det tror jeg ligesom er. Det er ligesom den bedste måde at opskrive det på. Så jeg synes, I skal vælge mig. Og så ses I til sommer. Tak.